Jeg har fået det klare budskab med hjem fra blandt andet Karsten Dybvad, at den situation, vi står i nu, er for alvorlig til at tro, at den bare går væk af sig selv. At ting løser sig, hvis ikke vi laver reformer. Reformer er nødvendigt for at skabe den velstand, der gør, at vi har råd til at have den samfundsstruktur, vi kender i dag. Og derfor er det, at vi lægger op til reformer. Vi skal ikke have Danmark som et udviklingsland, men som et land, der udvikler sig. Og derfor så har vi behov for at få skabt noget nyt, blandt andet i form af en efterlønsreform. Er der håb på Fyn? Ja, det er der. Altså vidensniveauet skal op, og der skal simpelthen investeres mere massivt også, og der skal vækstes noget mere. Men jeg tror, der er håb for Fyn. Det, jeg kan tage med mig, det er det samspil, som mange ønsker, der skal være mellem uddannelsesinstitutioner på den ene side, og så det private erhvervsliv på den anden side. Hvor der er et stærkt ønske, og et oprigtigt ønske om at forene de to ting. Og det har man jo i den grad mulighederne for, netop på Fyn, hvor du har Syddansk Universitet, som altså ligger centralt placeret midt i det hele. Og du har nogle potentielle vækstområder, blandt andet det gamle Lindø, hvor man virkelig kan udnytte det samarbejde, som kan opstå der. Jeg har hørt nogle utroligt engagerede politikere, som, sekunderet, eller gudskelov har vi vores egen direktør i midten. Nu tænker jeg specielt på Lykketoft og på Christian Jensen, som var uhyre engageret. Men de vil på en eller anden måde, synes jeg, bevidst have det til at fremstå, som om de er meget uenige. Men de starter mange gange en sætning med at sige, at jeg er enig.